Hej, det er Christoffer fra En Skarp Kniv. Jeg har et lille trick, jeg vil dele med jer i dag, som I kan bruge derhjemme til at teste, hvor skarpe jeres knive de nu rent faktisk er. Det fungerer rigtig, rigtig godt på køkkenknive, og det er jo det, de fleste af os bruger i hverdagen. Tricket involverer et ganske almindeligt stykke A4 printerpapir. Størrelsen er egentlig ligegyldig, men det er rart at holde ved, og der er lidt plads at arbejde med. Og så tager man sin kniv, og så prøver man egentlig op fra kanten og se, hvor meget der skal til, for at den her kniv den kan skære. Og den her, den er sløv. Det er vi nok ikke i tvivl om, at det var ikke lige frem prangende. Hvis vi nu tager vi kan tage jeg har sådan en fin svillingkniv, som jeg lige har slebet. Så er resultatet noget lidt andet. Og det her, det er det, en skarp kniv skal kunne gøre. Det er kniven, der skal gøre arbejdet, når vi står i køkkenet. Det er ikke os, der skal stå og hakke eller save eller lægge kræfter i. Kniven skal gøre arbejdet for os. Vi kan også prøve med sådan en fin lille urtekniv. Fremragende resultat. Hvis jeres knive de skærer i papir, som den her den gør, så tag lige fat i mig. Jeg kan kontaktes via Facebook eller min hjemmeside enskarpkniv.dk. Så finder vi ud af at få gjort din knive lige så skarp som den her. Fordi en skarp kniv i køkkenet, det er bare en mere sikker kniv at arbejde med. Det giver en langt større kontrol over det, vi laver. Og kontrol er det vigtigste, når vi arbejder med en kniv. Fang mig! Facebook eller min hjemmeside, enskarpkniv.dk. Så skal jeg nok hjælpe dig med at få dine knive gjort lige så skarp som den her. Kan I have en god dag derude?